Velkommen til Spørg om alt. Det er så ikke spørg om alt, det er en chili challenge. For helvede, mand. Så starter vi med chili challenge. Okay, de skal så starte med at spise... De skal så spise 2 chilier, Johan og Anso. Og simpelthen de kolde det ud. Og de må ikke drikke noget mælk. For ham, der har spørgsmål, også til at spise en chili. Eller hvad? En chili, ja. En chili. Er I klar? Husk at så kommer Og jeg er pisse ligeglad, at klar? jeg får lov til at spise en chili. 3. Vent, jeg skal lige klippe Og det er 2 chilier, de har i hånden. Hold vis den, Anso. Tæt på kameraet. Det er klart, at vi er et her. Så. Er I klar? Ja. 3. Og det er bare sådan alt i en mundfuld. Okay. 2 chilier, sådan helt op i, sådan prøv at komme frem med den. Nej, jeg tænker 2. Det Nej. er en af gangen slagt over af. Nej, det er jo ikke sjovt. Egentlig Du er skal også have en. Hvad tror du, jeg er? Jeg er ligeglad. Det er jer 2, der er hovedet. Du skal også have en. Nej, fint. Er du klar? Ja. Så du skal på ansøgeren bider det hele. Du skal tage helt ind, mand. Du skal så helt ind til enden. Jeg tager alt det her i munden, okay? Lad være, mand. Hvad fanden er det, du laver? Du skal også have det her med. Det er nok noget, der er stærkt. Alvorligt tøser. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nu. Det hele ind. Det hele. Alt lanse. Så den anden chili. Du skal sgu da ikke savle, mand. Så den anden chili nu. Hvad skal du hen, Anso? Den skarp, den er rå. Man kan lugte det, mand. Det sidder bare helt op i ørerne. Her er min tunge. Nå, tilbage, Anso. Hvor du kan stoppe? Hvad så, Anso? Og så fik de lige noget mælk. Fuck, hvordan gør det? Nå.